Annika og driver sammen med Vidar Frilund Gård. Og vi er blevet spurgt om at snakke lidt om nogle af de ting, vi synes fungerer godt her hos os. Jeg tænker, at jeg lige giver en lille introduktion først, med hvad det er for nogle forudsætninger, vi har, og lidt om, hvem vi er og sådan noget. Som sagt, så hedder jeg Annika, og jeg kom vel til Norge i længe siden efter hvert. Men jeg gik i hvert fald på Sogn Jord- og Hagebrugsskole, og der traf jeg Vidar. Og da vi var færdige der, så rejste vi hjem til gården hans, eller hans mors gård der. Og så startede vi op med en lille grøntsagsproduktion, og det var i 2017. Og 2017 var lidt mere sådan vanlig håndredskab, men med bryg og lidt traktor og sådan. Og i 2018 købte vi så tohjulstraktoren og begyndte at lægge op permanente bed, så det blev en sådan mere klassisk markedshakke der. Vi driver den jo sammen, og vi overtog gården i 2022. 22, tror jeg det var. Ja. Og altså arbejdsfordelingen for os har været, at jeg har været primært ansvarlig for grøntsagsproduktion, og Vidar har så holdt på med mye af det andre end gården der. Vi har kyr, og vi har lidt forskellige. Og så hjælper vi selvfølgelig hverandre. Og Vidar jobber 60% udenom gården på Debio, og jeg jobber 40%. Så det vil sige, det er en 60% stilling på grøntsagsproduktionen der. Og det trives vi vældig godt med, at det er sådan, det ligger an. Det giver en sådan... Jeg er jo lidt sådan... Jeg liker at have lidt sådan tryg økonomi der. Jeg synes, det er godt at vide, at uanset hvad som sker, så har vi en fast løn, som går ind. Uanset vi har også 2 små barn, og ja, det er vældig fint. Men i hvert fald så har vi jo markedshakken der. Den er på cirka 2,5 dekar med væksthus og gang og alt det, som ofte er rundt den markedshakke der. Vi har ganske tung lejre, og det kan man jo sige ikke er det mest optimale for en sådan klassisk grøntsagsproduktion. Så der ligger jo en hel masse udfordringer ved det, også som Katrine fra Øhage der snakkede om. Så bliver jorden hard. Uanset om man har en god jordstruktur eller ikke, så er lejre tung, og særligt når den bliver tør, altså, så bliver det betonagtigt. Og der bliver vældig hard skovbedannelse, der er mange sådan udfordringer ved at dyrke på lejre der. Men i hvert fald, hagen er lagt op sådan, at vi har 12 skift. Og det kan jo virke sådan lidt mye der, men vi har i hvert fald 12 skift, og 3 af skiftene er altid grøngjødsling, og 3 af skiftene er lagt med Mypex. Så det er vores kålfelter og vores varmekrævende felt er lagt under Mypex. Og de andre 3 er så grøngjødslingsfelt. Og det har vi så lagt andet hvert år. Så det vil sige, andet hvert år er det enten grøngjødsling eller Mypex. Og man kan jo sige mye om Mypex og sådan, som ikke er godt. Men vi har været nødt til at indgå visse kompromiser med os selv, fordi at vi må bruge så mye tid på at bearbejde jorden her, for at kunne dyrke den. Så vi har været nødt til at finde på nogle løsninger for at kunne, og simpelthen at kunne dyrke lønsomt. Og det er jo trods alt en ret vigtig forudsætning for at kunne fortsætte med at dyrke grøntsager der. Så det vil altså sige, at vi har det der 12-skiftet vækstskifte, og andet hvert år er på en eller anden måde enten grøngjødsling eller Mypex. Og hvorfor det? Det er ikke så længe siden, vi fandt ud af, at det var vældig lurt. Fordi på den måde, så får vi i hvert fald næsten altid et
ugræsfrit udgangspunkt til sået kultur. Og det er jo noget, som vi skulle jobbe med at finde en god løsning på der. Og altså, måden vi strukturerer de der grøngødslingsfelter på, er jo, at det er vældig vigtigt at have en god etablering. Men hvis etableringen bliver dårlig, så har vi muligheden for at bejdepusse den. Kanskje den kommer sig lidt igen, kanskje man bliver kvidt noget ugræs. Hvis det bliver helt dridt, så pladslægger vi ganske fut i sæsonen med plansiloplast. Så på den måde har vi lidt en mulighed for sådan at regulere lidt efter sæsonen. Altså her hos os er det ofte ingen regn i maj-juni. Og vi har begrænset tilgang på altså det kommunalt vand, vi bruger, så det vil sige, at vi er vældig sådan sparsommelige i, hvordan vi vander. Og det vil så sige, at etablering af grøngødsling ikke altid er så enkelt akkurat i der, hvor man ønsker at etablere en helsæson grøngødsling der. Men det vil sige, at vi kan gå ind og regulere det lidt ved at bruge plansiloplasten. Så hvis vi ser, det her det bliver skikkelig rigt, der er fyldt af løvetanden eller andre ting, man ikke ønsker, så kan vi lægge plansiloplasten over ganske tidligt i sæsonen, og så hellere så en høstryg med vintervægge senere på høsten. Og altså det, som vi så også skal til at gøre nu i år, er, at vi har jo også en rotorplug, sådan som Katrine fra Øhave også har snakket om. Så når vi nu skal til at lægge plansiloplast på, og det gør vi næsten altid på et eller andet tidspunkt i sæsonen på de her grøngødslingsfelter. Og det kan være sent før vinteren for at beskytte jorden og for ligesom at give det lidt tid til at bearbejde det grønmasse, som er kommet ved den grøngødsling. Men rotorpluggen har vi tænkt os at gå ind og ligesom lige smide 1 centimeter eller 2 jord op på den grønmasse, som vi lige har bejdepudset. Og så vil vi plansiloplaste det op på der, og så få jordlivet tid til at ligesom bearbejde det der ordentlige måltid, de akkurat har fået der. Men det giver jo et super godt udgangspunkt til den vækst, der kommer næste år. Særligt hvis det lykkes med den ugræsregulering. Og det samme med mygepeksen, altså den lukker jo begrænset med lys ind, og så gulerødder efter, at man har haft mygepeks på, altså vældig mye enklere, end det har været før. Så det fungerer altså ret godt, det der med at have at gennemtænke det vækstskiftet. Og ikke fordi, at man ønsker at regulere plantesygdomme kun, men have et vækstskifte med tanke på ugræs. Altså det tror jeg først, vi skønte sådan, selvom vi har gået på landbrugsskole, så har vi først sådan virkelig skønt, hvor vigtigt det er at have de rigtige vækster efter hverandre i sådan et vækstskifte. Fordi at du hjælper dig selv og sparer utrolig mye tid og kræfter, der hvor du skal spare tid og kræfter. Og det er jo optimalt set at ikke skulle lykke så mere der. Og så en anden ting, vi altid gør i de der grøngødslingsår, er jo også at have nogle systemer for, hvis der skal pH-reguleres, så gør vi det i grøngødslingsåret. Det er mye enklere at for eksempel at tilføre lidt ekstra kalk i et helt felt, end at skulle gå og åbne op et felt og gødsle et felt. At vi simpelthen tager det, så er det ligesom, så giver vi en god pH der, og så behøver vi ikke at tænke på det på resten af felterne. Men til gengæld gør vi det ved hver eneste år, fordi det rykker sig jo i vækstskiftet på en måde. Jeg skal lige dobbelttjekke her, at jeg har fået det meste med mig, fordi jeg skal prøve at overholde tiden. Så, og så prøve at strukturere det lidt også. En anden ting, som for os
altså virkelig er et fantastisk redskab, som jeg ikke tror, så mange investerer i. Altså fordi vi har jo den helt vanlige BCS-traktor, fræsen, bejtepusseren. Vi har helt den sådan klassiske pakke der. Men vi har i tillæg købt den hedder, jeg kalder den Rinaldin, men det er en Power Harrow hedder den. Og den har vi, og den er en mega game changer for os, fordi vi har den jordtype, vi har. Så vi må bearbejde jorden ganske mye for at kunne plante i den, hvis ikke vi skulle gøre sådan, som mange andre gør, og tilføre sindssygt mye kompost. Og det er bare noget, vi har besluttet os for, at vi ikke har lyst til at gøre. Vi har ikke lyst til at indføre så mange ting udenfra, som vi ikke selv kan producere. Og hvis man skal gå lidt små sko, så er det faktisk heller ikke lovligt at tilsætte så mye kompost til ens jord. Det er ligesom nogle regler, der er inden for det der. Men så vi har altså en Power Harrow, og den fungerer på en anden måde end en fræs. En fræs er jo fantastisk, når du skal have ting ned i jorden. Så efter for eksempel en grønjødsling, og du ønsker at få fræst den op, så er en vanlig fræs jo fantastisk, fordi den knuser alt. Så du kan søge på græsset herude, og så bliver det hele ødelagt. Ikke? Power Harrowen fungerer anderledes. Den lager et helt fantastisk såbed, et helt fantastisk plantebed. Og så gør den det, som er allermest fantastisk, som er, at den er enormt skånsom. Så hvis du skal jobbe med jorden mye, og det bliver vi nødt til at gøre her, for at kunne plante og for at kunne så og for at få et godt resultat, så er den helt sindssygt fantastisk. Og jeg ved, at mange ikke køber den, fordi den er dyr. Altså jeg tror, vi importerede den fra Italia der i 2018. Og det er jo halv pris af, hvad det er i Danmark. Der, men jeg tror fortsat, at den kostede sådan 20.000 og sådan noget. Men det, der er så godt ved den, er, at i stedet for at smadre jordlagene rundt den vej og knuse alt, den kommer over, så går den her vej. Altså det er en horisontal fræs. Hvilket vil sige, at den ikke blander jorden. Og vi kan se, at den heller ikke knuser mejtemarken. Så den er enormt skånsom. Den er dårlig til at mixe ting sammen, fordi den jo ikke blander. Men den laver et sådan helt nydeligt, perfekt såbed, særligt for os med lidt tyngre jordtyper. En ulempe med den er, at den er tung. Altså den er tung at jobbe med. Det man kan gøre ved det er, at man kan sætte på lidt ekstra vægt foran på tohjulstraktoren, sådan at den ikke er helt så tung. Så man skal finde nogle teknikker for at brygge den godt med sin krop der. Men at så gulerødder på lejre er en udfordring. Og jeg vil sige, at nu kan det være gøy, når vi nu har den der fræs. Så den vil jeg bare anbefale, særligt de gårde med lidt tyngre jord, altså man undersøger lidt rundt den. Så den hedder altså en Power Harrow. Og den er altså bare rigtig god. Ja. Så tror jeg, det var det. Håber det gav lidt mening. Ja, håber det gav lidt mening. Hej. Okay, nu begynder vi. Det er videre. Og han insisterer på, at vi skal vise, hvordan den ser ud under. Men det er... Ja, den er skidetung. Pas på dine fødder. Her har vi den. Og de kører altså rundt sådan her. Den vej. Pas lige på fingrene. Uh-huh. I stedet for... Og nu skal du lægge ned. Og pas på fødderne. Så er det jo den rullen bak, som lager et fantastisk såbed. Ja, den er altså rigtig god. Og det her håndtag, der er her, det bestemmer så, hvor dybt den går. Og nu er det lidt svært lige, fordi den ikke er koblet på der. Det er også bare virkelig sådan rigtig HMS med bare fødder, det her.
Sådan. Og jeg har lært mig, at 25 svejv af dem her, det passer perfekt til pluk 77, som er cirka så meget. Og cirka 32 svejv er 96, som er lige lidt større. Og sådan har man så sine huskeregler for, hvordan det er enkelt at svejve. Det her, det er Power Harrowen i action. Og her ser man, hvordan den fungerer. Den laver altså et helt super såbed. Her, det var sådan, det så ud der også. Har vi været nødt til at grave en hel masse løvetand op, så derfor ser det helt ud. Men altså, ved at bruge den, så kan man få det til at se sådan her ud. Nu har vi ikke fræst sådan specielt dybt, fordi vi har lagt ud komposteret komøg også, så det er muligt, at vi må gøre det her 2 gange. Men det er jo også bare fordi, vi har den jord, vi har, ikke? Så altså, her ser man jo, hvad det er for et udgangspunkt, vi har. Og det her, det er ligesom en lerklump, men jeg vil bare lige sige, at den er, selvom at det er ler, så er det altså rigtig fint. Det fungerer pissegodt med Power Harrowen. Jeg vil lige se, om han kommer tilbage her.